Der var der YouTube. Så er vi inde fra PaceUps, eller PaceHub, med lidt OP Prison, hvor jeg har været inde lidt for meget, sammen med nogle af mine andre venner, hvor jeg ikke har lavet YouTube-videoer. Men det har jeg så tænkt mig at prøve nu, hvor jeg viser jer, hvad man kan i de forskellige miner, og hvor meget man får i det hver. Og så nogle af de forskellige plots. Så lad os komme i gang til det. Nå ja. Og jeg har en ven med på Skype, som I nok kan høre lige om lidt, hvis jeg lige beder ham om at sige hej. Benjamin, sig hej. What's up, guys? Som I nok kan høre. Og hvis jeg har andre server, I gerne vil have os, eller mig og nogle andre venner til at spille på, så kan I bare lige sige det i kommentarer. Og når jeg har en spændende pickaxe. Det er til rundt omkring og vise plottene. Nu starter jeg lige med at vise alt, hvad man kan tjene. Benjamin, er der ikke nogen, hvor man kan sælge i af? Jo, det er der bagved. Nej. Nej? Au, nej. Nej, det er fordi, her der skal du bare skrive skråstreg sælge. Ved du hvad? Fuck det. Så går jeg herover til B. Vent, har B en? Ja, B har en. Okay. Nu vil jeg lige vise jer lige hurtigt, hvad det er, I kan tjene. Nå. Den tager åbenbart ikke lige de fleste. Men jeg har fået nogle emeraldblokke. Så, og det kan jeg åbenbart ikke sige noget af det her. Men for hver stack får I enten 800 eller 500. Og det var B. Ved C-minen kan I få diamant. Hvad er det nu det her hedder? Sandstone og... Bare diamant og sandstone. Men der er jo ikke guld. Hvad hedder det? Det er C-minen. Det er bare Warfront. Jeg mener det er GTA, eller Minecraft, GTA og Warfront, der tror jeg det er. Men Benjamin, de har lavet en fejl i C. Fordi at der står at man sælger guld, men der er kun diamant i den. Nå, så smutter vi over til D. Og der kan man... Ja, det kan du jo sagtens. Hvorfor er der 2 tomme skilte her? Nå. Men der burde du kunne tjene lidt mere. Du tjener mere og mere nogle gange, når du kommer højere og højere op. Så smutter vi over til E. Jeg gider ikke engang samle, men der kan du tjene 200 for en stack quartzblok, 6.000 for guldår, 10.000 for diamant, 4.000 for de der... hvad er det nu, de hedder? Obsidian? Nej, de der... fra... Lapis Lazuli. De der Blue Ink sack. Og så guldblokke, det giver 4.000, eller er det... Benjamin, er det ikke 40.000? Jo. Hvad er det selv? Ved den aller sidste. 40.000, ikke? Yep. Og så smutter vi lige over til F og kigger. Men de fleste af minerne kan vi komme til, så det vil nok lige tage lidt tid. Men nu tager vi lige over til G-minen. Det er som om, har du? 90 bil. Jeg betaler dig lige til... Ja, 9 bil, mente jeg. Jeg skulle sige, jeg har 90 bil, du kommer hurtigt op, så vil det jo ikke til langt, så kommer op. Prøv lige at tænke på, hvis jeg havde 90. Hvis vi ikke havde ranket dig op, ikke, og du havde blevet mig din bil, så kunne jeg faktisk have været rigtig tæt på at ranke op. Du havde kunne ranke op. Nej, for jeg skulle have 230 milliarder. Det er der så noget om. Så nej, det vil jeg ikke være. Nej, det er du heller ikke.
Og grunden til, at jeg kan flyve herinde, det er, fordi jeg har fået VIP i Drop Party. Og den IP, den er nede i beskrivelsen. Og den vil jeg linke til jer. Benjamin, sige noget? Det kan så godt. Hold i stil kæft. K-min, det er den, der er værst. Er det ikke rigtigt, Benjamin? Ja. Og den er ikke så stemt, når vi har spænding 2. Og jeg har 2 af dem med spænding 2. Og i Elmin, der tjener du... hvor meget er det? Benjamin, kom lige til El. Jeg skal bruge dig. Yes. Det ved jeg, du gør. Kom lige. Ved du hvad? Har vi et problem? Har vi et problem? Ja, hvor meget er det der? Højst 60.000. Ja, højst 60.000. Og så smutter vi lige ned til M-minen. Og der kan du højst tjene... ja, 80.000. Smutter vi over til N-minen. Og der kan du højst tjene... 90.000. Sender du ind i live, Niklas? Nej, ikke lige nu. Wow, der var lag. Men jeg kan godt finde på ud at sende live, hvis det skal være det. Hvorfor gør du det så ikke det bedre? Fordi jeg godt lige vil lave lidt YouTube. Men sende live, det er så også YouTube. Ja, men jeg sender jo mest live ind på Twitch. Bami, jeg kan ikke komme ind i P. Skal vi skråstrej Warp P? Det gør jeg nemlig, mand. Du skal... Der står, jeg ikke har permission. Warp P. What? Hvorfor kan vi ikke? Bami, skal vi lige prøve at relogge og komme ind igen? Ja, der var lige lidt problemer med serveren. Håber jeg. Unknown host. Nå, derfor. Jeg havde kommet til at sætte noget for. Hvad? Nå, jeg skulle lige så sige, at han lignede en hacker. Men nej. Jeg kan stadig ikke komme ind i P. Nå, fuck det. Så smutter vi over til O. P-min kan du højst tjene næsten 3 millioner i. Ja. Du kan tjene 2,5 millioner. Højst. Og så smutter vi over til Q. Der tjener du... Er det ikke højst 60.000? På de der små kvip, der tjente det kun 60.000 på et avis, så tror jeg det... Ja, og hvad med henvær? Hvad er det højeste, man kan se der egentlig? Er det ikke 44.000? 3 millioner. 3 millioner? 3 millioner 64. Jo, så smutter vi lige hen til S. Og kigger. Er det ikke 400.000? Eller er det 4 millioner? Det er 4 millioner. Ja. Så smutter vi lige hurtigt hen til T. Og T giver altså godt. Rigtig snart. S-min er tom, sådan cirka. Nej, S-minen. Eller T-min. T-minen er altså ikke tom, den er helt fuld. W-min, den er jo lidt helt tom, jeg siger. Ja, men der kan du tjene 360 millioner for et helt inventory. Cool. Ja. Og så smutter vi over til V. Eller skal vi lige tage U? Ja. Tag ud. Vi tager dem i rækkefølge, sådan cirka. Der er det 150 millioner for en... Er det ikke en stack redstone? Og så for det der redstone dust, der tjener du 63 millioner. Så er det over til V. Og der er det med bedst at samle de der lapis lazuli blocks. Fordi det giver 2 millioner. 20 millioner. 20 millioner. Og så er vi over ved W, hvor det er ren diamant. Som du kan se. Så er min ven Benjamin i gang med at mine det hele. Med sin springende pickaxe. Kig op, Benjamin. Ja, den er lige derovre, så er jeg færdig. Nå, så kommer jeg væk.
Men der kan du så tjene 100... er det ikke? 20. 120 millioner? Ja. Og så bare 450.000 for en stak diamant. Og de andre, det er X med ren obsidian. Og så... Eller var det X? Ja, det var X. Det er ikke. Det er der mine, jeg kommer til nu. Ja, og så har vi Y, som er... Hvad er det her for nogen? Det er sten. Det er bare sådan nogle mærkelige sten. Ja, bare mærkelig sten. Og så sæt med ren emerald. Og 10 stykker sorte ud. Ja, så det kommer til at gå godt for os. Nå, lad os lige smutte til vores plot. Du kan bare starte med dit. Mit, der er der ikke så meget, for jeg har lige været jo John Griefed. Ja, Så det eneste jeg har, det er nogle chest, diamanter, hopper, økser og det. Men hvis vi smutter hen til min ven Benjamin, har en græskar, som er sjældne, og kaktus. Lad os lige se med hans kister. Du har 41 kaktus og Benjamin, og 3 over i den anden. Og pumpkins har du meget af. Ja. Så prøver vi lige at gå ned i vores lille diamanthule. Ja, som man kun kan få, som man kun kan gå ned i, hvis man er 18. Benjamin, hvor har du gjort af diamanterne? De er over i kisterne. Nej. Altså ved væggene. Jeg går dem alle sammen igennem nu, Benjamin. Jeg kommer. Okay, jeg har fundet dem. Det var fordi, du havde puttet nogle nye på, som jeg ikke lige vidste. Nej. Var det ikke dig, der har puttet nye på, Benjamin? Jo. Nå, okay. Hvad fuck laver du i mit rum? Hvad fuck laver jeg i dit rum? Det er vores rum, du. Hvem plot er det? Dit, men vi deler det jo. Og så over ved min ven. Fuck, der ligger meget lort. Det er fordi folk de sælger hos ham. Jamen, prøv lige at komme. Det er så en, der hedder Bennik, eller hvad? Var det ikke Bennik, han hed herovre? Han hedder Niklas. Ja, han hedder Niklas i virkeligheden. Prøv lige at se det der. Niklas, du kan lige vise det her til... Men du kan tjene 100 millioner på en stack diamant ved ham. Niklas, du kan lige vise, hvad jeg byder. Prøv ved mig. Det står der, armor. Og armor, der, du kan købe ham, der skal du bare give en pris. Og jeg kan lige prøve lige hurtigt at vise, hvad det er for noget armor. Det er platin armor. Og så bare Wookie nattøj V2. Men hvis Benjamin vil følge lidt med rundt, så kan vi vise jer alle de andre plots. Eller de fleste af dem. Der er rigtig mange. Vent på mig. Jeg skulle lige skrive. Så er der Benjamin. Ja. Niklas. Jo. Hey, der er en, der har lavet Mojangs med blå på sådan en banner. Og hvis I ved, hvordan man laver et banner, må I rigtig gerne linke det i beskrivelsen. Han sælger okay. Sådan. Ja, vi er i gang med at lave et YouTube-video inden for den her. Og du skal lige kigge i din shop, der ligger meget lort. Ja, der ligger rigtig meget, der er bare folk, der har været at sælge hos dig. Hvad er det her? Okay, det kan jeg altså godt lige se. Der er en, der har lavet en tunnel. 3 fulde chests. Ja, putter du det ned i min kiste? Ja. Benjamin. Prøv lige at komme. Jeg ved ikke lige, om du har set det, men... Der var jo en, der havde lavet det der Mojang skilt på et banner. Herovre. Hallo, og det bedste er, jeg har stadig 10 milliarder tilbage. Ja. Ser det ikke fedt ud, Benjamin? Jo. Det ved jeg noget. Men prøv at se hans shop herovre. Diamond pickaxe. 10 millioner. Wow. Det er jo ikke særlig dyrt, jo.
Han har også nogle her. Han hedder Superman Malte. 1 S1R. Han sælger luft for 1 krone. Ja. What the fuck? Du skal bare vide, der er altså pænt mange kister, der er fyldt op, så det er svært at finde ud af. Ja, der er mange, der er fyldt op. Og ved du hvad jeg fandt ud af, da vi var inde på den anden I har server? lavet lidt ekstra der bagved. Skal jeg lige fylde dem op, hvis jeg... Altså i hvert fald nogle af dem. Bare lige sådan, du ved Ja, det. bare godt. Inden fra den anden server, vi var inde på, Niklas. Der var der ikke fyldt noget i. Jeg havde ikke noget lyd på min mic. Så man kunne kun høre dig snakke. Det var lidt fail af mig. Det er ikke fail for dig. Ja. Jeg skulle nok lige have tænkt over det. Hvem snakker engelsk? Prøv at kigge i chatten, ham der Mini Felix. Han skriver, give me 100 millioner, please. Give me. Spørger jeg lige på engelsk, om han er engelsk. Det kan vist godt være en af dem, jeg har spillet PlayStation med. Okay. Hvis han skriver ja, så Jeg er det en overgår af dem. ikke op ad stierne, så jeg skriver Yes. bare... Ja, så Ah, er han en af er dem, jeg har spillet med. Og jeg tror, det skal komme til mit plot. Nu prøver jeg lige at se, hvordan han har det. Jeg skrev, how are you? Ikke how old, hvor gammel han er. Jeg spurgte, hvordan han har det. Han er vist ikke helt engelsk. Godt, man er fra Danmark. Hvorfor skriver han Niklas, please? Det er med pay ham. Bybil med ham. Men Vi skal også være lidt søde mod ham. Okay. Du kan betale ham, du er den, der har flest penge. jeg har 19 milliarder, jeg er den, der har flest penge. Niklas, hvor mange penge har du? Emil Niklas, hvor mange penge har Det er du? lidt. Ikke mange, så jeg sælger lige hurtigt dem, jeg har på mit plot. Nej, jeg er ikke med penge, så det var Okay, der er en Nej, trap jeg- inde i det her hus. Jeg Jeg har solgt. solgt nu. Jeg er i gang med at sælge allerede. Der var edderværd med en trap inde i det her. Man kan bare lige gå ind. Nå, det ligner bare, at der mangler noget. Og så falder man bare. Men... Skal vi gå tilbage og mine? Jeg prøver... Yep, WM reset. Lad os se, hvor meget vi kan få ud af det her. For som sagt, jeg har 9 bil lige nu. Lad os se, hvor meget jeg kan få ud af det her. Benjamin, kan du huske, hvor meget man får for et helt inventory? Hvilken mine er du i? W. Og for det inventory kan du komme til at tjene næsten 6 milliarder. Ja. Det kommer til at give godt, det her. Det er derfor, jeg lige prøver at demonstrere, hvor meget det kan give. Ja, jeg går i gang med at lave noget. Hvad fuck skete det der? Det er så forfærdeligt. Det er fordi jeg kom til at bruge sprængning. Hvad har du gjort? Det var fordi jeg lige skulle sætte. Fordi jeg skulle lave et rum ind til nogle andre blokke, men så kom jeg til at bruge sprængning pickaxe. For helvede, Benjamin. Der er en, der lige er blevet paid. Kig i chatten. Nå Ja, ja, det er der ham ven. med mig. Det er Alex. Benjamin, kan du huske ham der Alex, der er med i det crew? Ja, Det er ham. fedt nok. Nu må vi se, om han reagerer på Alex. Hvorfor fortæller du ikke Alex, at du spiller på computer nu? Og jeg har også tænkt mig. Det er derfor, jeg lige prøver at skrive til ham. Fordi at han er jo vist den eneste, der spiller ind på den her server. Er han jo ikke?
Jeg har jo ikke givet andre Wow, englænder. han har dårlig internet. Han har en streg. Hvem? En ven. Wow. Ja, han har dårligt internet. Han bor jo også i USA, tror jeg. Nå, ja, okay. Og det er den dansk server. Ja, derfor. Men Niklas, Hvad? du leftede lige. Jamen, jeg skal bare holde se noget. Nå, nu viser jeg dem, hvor meget jeg kan få for det, jeg har lige nu. Yalla, bebe. Rugby. Bebe. Slap nu af, gutter. Bebe. Skal man tage ting og prøve at se, hvor meget vi tjener i den? Det har det jo sagt, hvor meget du tjener, så det ved de jo. Ja, men ikke på... Bare lige for at vise det, så de kan se det i min chat. Ja. Det er sådan, at se heller ikke så lang tid, for det er helt endnu så ud. Nej, det tager længere tid i de andre. Fordi at der skal man lige fylde hele sin inventory op med det, man gerne vil have. Ja. Hey, skal jeg lige prøve at se, om mit kit VIP virker? 13 minutter endnu. Det tager jo ikke så lang tid, vel? Nå, min reset lige. Fint med mig. Bami, jeg har 12 bil. Okay. Jeg vil lave noget til Labis, hvor der vi kan enten Labis eller et eller andet i. Ja, det tror jeg er en god idé. Er du da i gang med at åbne en shop? Nej. Det er sådan, at jeg også har noget Labis for Labis. For Benjamin, du behøver jo ikke at lave nogen shop til mig og Niklas mere. Nej. Nej, nu hjælper I mig bare op i... Ja, vi hjælper dig lige op i X. Men så hjælper du også os. Vi går, Benjamin. Ja. Der er bare en, der står og dropper alt muligt. Nu får han det hus. Hvems? Hvem tror du? Niklas'. Ja. Niklas? Hvad? Okay, Er du kommet ind på serveren igen, eller hvad? Nej. Kan du ikke lige komme ind? Hvad pokker har du der gang i? Sidder du der og laver noget? Hvad? Noget? Og hvad er noget? Det er noget? Det er da ikke alt, du blåser viden, Niklas. Okay, 350 millioner har jeg lige tjent på det. Så er vi lige væk. Og jeg er i gang med at skide på noget mere. Hvor meget sagde du? Hvad sagde du lige, Benjamin? Jeg skal bruge noget af det der værd. Det der... Quartz eller lapis eller... Ikke Labis. Quartz? Ja. Er det en game i Spanien? Det var ikke en Spanien, hvis jeg brugte sådan der. Det kan jeg bedre, hvis det ikke gik så stærkt. Bør jeg tage det lidt langsomt med at flyve rundt om mine? Ja. Nå, så tager vi flyvning fra. Nej. Jeg skal lige have fyldt inventory. Næsten et fyldt inventory. Den er Sådan. i gang med at fylde ud. Med lapis. Hvorfor skal du fylde ud med Labis? Jeg vil bare lige have noget lapis lige hurtigt at sælge. Niklas, kan du hjælpe mig med at lave en donationskiste? På dit plot? Ja. Så de kan donere til dig? Ja. Lige om lidt. W er reset. Det ved jeg. Jeg smutter lige til mit plot og skriver /plot. Trust.
Jeg tror nok, jeg også har trustet dig til mit. Havde jeg ikke det? Jo. Ja, du har også trustet mig. Ja. Så har du trustet og addet. Så mangler vi Benjamin. Jeg har ikke trustet, jeg tror nu, det gør jeg lige om lidt. Jo, du har... Nej, du har jo ikke trustet mig sådan da. Jeg har ikke trustet nogen af jer, jeg gør det nu. Så, nu er du trustet og addet ved min. Men jeg payer dig ligesom det sidste, jeg gør, inden jeg stopper med videoen. Og det... 3. Hov. Hvorfor kommer jeg hele tiden til at glemme det? Seriøst, jeg havde kommet til at slukke for mit inventory. Eller sådan, jeg ikke kunne skrive tallene. Men så lad os du også. Du er trust min plot nu, Niklas. Ja. Bare husk de ting, jeg har i kisterne oven på jorden. Det må I jo ikke gå i. Prøv lige at se, om jeg har givet dig alle mine penge der. Det har jeg. Fuck, du havde jo 13. Ja. Fuck, du har en pæn chat, Niklas. Jeg sagde jo, jeg vil hjælpe dig. Ja, det tror jeg på. Hvor mange mangler du nu? Lad os lade være at snakke om det. Benjamin, hvorfor er du nede under jorden? Fordi jeg vil lave noget. Jamen, jeg har lige været nede ved kisten, der var du da ikke. Der er et hul i jorden. Der er et hul i væggen, hvis du går hen mod kisterne. Nå. Ja, Der. Hvad er du i gang med at lave? til Alice. Nå. Kan du ikke skaffe mig noget af det her, Niklas? Glowstone, jo. Au, for satan. Nok en dum idé at stå på det, når man miner det. Så fatter man jo. Det burde være nok. Jeg kom lige til at smide det. Wow. Jeg er vant til at samle diamanter jo. Ja. For helvede! Og hvad tror du ikke, vi er, Niklas? Sådan. Hvor meget manglede du? Er 12 nok, tror du? Yes. Bare samle mig en helt inventory, hvis du kan det. Nej. Det kommer ikke til at gå godt. Det er en lille mine, Benjamin. Det er mere, fordi jeg skal bruge pænt meget af det, nemlig. Så må vi skaffe det efterhånden jo. Ja. Det var heller ikke noget. Mere fordi jeg skal bruge en pæn del. Jeg skal have lavet noget af det også. Jeg skal have lavet noget udenfor også, nemlig. Ja. Niklas, er du der endnu? Han ser selv død. Nå, har han skrevet det? Skal midten også fyldes? Ja, det skal fyldes det der. Nej, jeg mangler absolut lige en. Nå. Jeg vil ende videoen nu. Okay. Ses nok i den næste video. Ses, Hans.